Når katastrofer er værst, har børn brug for beskyttelse og tryghed. Derfor har Red Barnet oprettet særlige beskyttede områder for børn i Dadaab-flygtningelejren i Kenya, tæt på grænsen til Somalia. Jeg tror måske, når man kommer ind i en flygtningelejr, så er man, så må sige, den hellige grav velforvaret. Det er den ikke. Det er her, alle beskyttelsesproblemerne begynder. Red Barnet oplever, at især forældreløse børn og børn med enlige mødre er udsatte. De risikerer at blive ofre for voldtægt eller menneskehandel, eller at ende som børnesoldater. Også selvom de bor i en flygtningelejr. I Red Barnets beskyttede områder for børn er børnene i sikkerhed. Her kan de sammen lege og bearbejde deres oplevelser under trygge rammer omgivet af professionelle voksne. Vi så i går for første gang siden vi kom her til lejren for nogle dage siden, nogle børn smile. I flygtningelejren Dadaab bor omkring 200.000 børn. De kæmper alle for at overleve den tørkekatastrofe, som hærger Afrikas horn. Børnene har brug for mad, drikkevand og medicin. Men de har også brug for at være børn i en ellers meget kaotisk tid. Det er jo en fantastisk oplevelse at se, at der skal så lidt til. Lidt sang, lidt tegning, lidt legetøj på gulvet, og pludselig danser de her vidunderlige somaliske piger rundt og laver deres danse. Pludselig så griner alle de her børn. Og det fristed har de børn mere end noget brug for.